tæt på noget lettere. Det kunne være, at jeg havde et regnestykke, der hed 152 divideret med 8. Og der kunne det være, at jeg kunne sige til mig selv, at det ville være lettere. Hvis jeg havde 8 mere herover, så havde jeg 160, 16. Det er med i 8-tabellen med et 0 bagpå. Så det ville være lettere for mig. 160 divideret med 8. Det er altså 8 op i 16. Det kan jeg 2 gange. Og så er et 0, jeg skal putte bagpå. Men jeg havde jo ikke 16 eller 160. Jeg havde jo kun 152, så jeg har altså brugt 8 for meget. Så de 8 er for meget. Skal jeg lige dividere med 8 også. Det giver 1. Og dem skal jeg så trække fra de 20. Så 20 minus 1. Det er 19. Så resultatet er 152 divideret med 8 er altså 19.